2000. Men det var altså på grus. Det er normalt grus, der er hans favoritunderlag. De har mødt hinanden en gang, eller undskyld to gange, men en gang i år. Det var i sidste uge i Polen ved den lejlighed, der vandt Rosys klart den der i to sæt. Men Buxmüller har altså også en sejr for et par år tilbage. Dengang var det på hardcourt, at han vandt. Kampen bliver ledet af en svensker, Mohamed Lejani. Det er altså Lars Buxmüller, der skal starte med at serve. Lars Buxmüller til serve. Ready. Back. 15 love. Og der så vi det. Første gang han kom til nettet, Lars Buxmüller. Det er formentlig ikke sidste. Stabil start for Lars Buxmüller. Men vi så jo også, at Rosys var en anelse langsom starter i går. Ja, det må man nok sige. Men jeg tror, at han vil prøve at råde bud på i dag. Ser vi det med det samme. Han kommer altså ind. Første gang han får chancen. Buxmüller. Thank you.
dejlig, den sikrer altså partiet til Olivier Rocuse. Er det godt lob af Rocuse her. Det er altid svært at slå på sådan et lob, der kommer så højt og kommer lige ned. Det er svært at time.
selvom det ikke ser ud af noget af det slag, Lars Buxmøller kommer til nettet på her, så presser det altså modstanderen bare det, man kommer ind, og han ved, at han skal lave et godt placeret slag. Det ligger altså automatisk noget pres på ham ved baglinjen. Og det er også derfor, Buxmøller, han misser den der. Til at lave fejl.
Burgsmüller. Prøv at se den forhånd, der kommer lige om lidt. Kommer her helt ud ved linjen. Fører han Lars Burgsmüller. Og han viser ikke nogen tegn på nerver, synes jeg. Går frisk til sagen. Og har også virket meget rolig i sin hidtidige kampe. Og det er også en, kan man sige, en god modstander at møde en finale hos Høs, fordi at han det er jo aldrig en spiller, man vil blive blæst af banen af. Man vil altid få sine chancer, fordi han ikke server så godt og spiller. Slår ikke så hårdt, så det vil sige, man vil altid komme ind og være med og spille om duellerne. Og det er altså meget rart at vide, at man altid kan få spillet sig ind i kampen i værste fald. Ser det statistik her. Det er ikke meget overraskende i det. Men han, Burgsmüller, han vinder altså utrolig mange af sine første og anden server. Det er lidt overraskende, at måske han vinder så mange anden server også. 82%. Der er det, han skal ind og sætte noget mere trumf på. Rokys her. Selvtillid.
indtager rent. Og to rene servepartier i træk. Det er måske ikke noget, vi kommer til at se så mange gange i kampen. Det burde jo være sådan, at der kom spil i begge partier. Den ene server ikke så godt, og den anden returnerer sig gengæld helt på rynet. Men har haft lidt svært, synes jeg, ved at få fat i Burgsmüllers serv på Kys. Som man ikke rigtig har læst den endnu. Ja, og dem han så har læst, var ved at sige, de er blevet alt for bløde og alt for korte, så Burgsmüller har kunne komme ind første gang. Alligevel på de returer, der kommer over. Så han skal altså ind og gøre noget mere med returerne. Være lidt mere beslutsom og så bare tage nogle chancer til at starte med. Det er i hvert fald bedre end det her, fordi der kommer Burgsmüller ind og får slået nogle rigtig gode slag og mange gange vinder, og det giver altså ham mere og mere selvtillid. Man må sige, på de her lidt halvnemme bolde, der har han jo vist stor sikkerhed i de foregående kampe, Burgsmüller. Det er ikke mange, han viser, hvis han får sådan en blød bold midt på banen. Nej, dem har han altså fået mange af her. Men lad os se, kampen er jo ikke så gammel endnu. Ingen breaks, til gengæld nye bolde. På Kys bagved 3-4. Godt slået. Kommer lige ind og får slået lidt mere over på den bold, så den bliver kort. Tænker altså Burgsmüller lidt frem i banen. Så skal man altså helst ikke komme bagud med 15-40, og det gør han altså heller ikke. Ja, 30. Godt spillet. Gør det helt rigtigt. Kommer ind igen på den anden serv. Lige en lille smule kort anden serven her. Ser den lige midt i feltet. Og så ind og slå med det samme.
Og der er en brud. Det kan blive meget vigtigt for det her første sæt. Du får en 5-3 i Buxmüller. Med den stabilitet, han har vist i egen serv. Så kan det godt blive svært. Ja. Jeg synes, han har heller ikke virket helt på toppen endnu. Han har lavet nogle nemme fejl. Og ja, helt tilbage til, eller til lige den sidste bold her også. Ikke? Det er jo alt for nemt fejl for ham at lave. Han er nede med breakbold, så må han altså ikke lave sådan en. Tryk i hans grundslag, der har været i de foregående kampe.
Det er den anden gang, han går ind og var der en kendelse. Mohamed Lerani, men de kommer meget konsekvent og hurtigt. En ny bold.
se, han ligger altså de der 1,5 meter bag baglinjen og opererer Bocuse. Og så offensiv, som Buxmüller har været indtil videre. Og så godt blive svært, så ikke han kommer længere ind. Eller hvad, han finder noget mere tryk i sin grundslag. Lad os nu se, om han ikke føler sig lidt ovenpå. Nu vil jeg i hvert fald starte med at holde sin serv i andet sæt her, så han vil jo føre, så længe han holder sin serv. Så lad os se, om det ikke kan give ham lidt blod på tanden.
Men lad os bare få en bedre tenniskamp her i andet sæt.
Godt taget. Buxmøller. 15-15. Hård, men også vinklet. De her dueller, han skal vinde. Rokys. Sikkerhed i sit spil. Lars Buxmøller. Han er kommet mere i gang, så er det stadig ikke blevet den helt store finale indtil videre. Der mangler altså stadig væk lidt intensitet i spillet, og sådan synes jeg, det er mere engagement på en eller anden måde. Men det er jo svært, når der ikke er de lange medrivende dueller, og sådan piske en stemning også op, selv for spillerne. Men altså, der mangler et eller andet. De går bare rundt stille og roligt, og ikke rigtig kommet op i gear. Og så er det også svært at få publikum med også. Ja, man kan sige, Buxmøller spiller stabilt i egne server, men har ikke rigtig fælder formået måske at lægge det pres på Rokys i hans server, i hvert fald i andet sæt. Han gør, hvad han skal, når han selv server. Der er ikke så meget digitar der. Og lad os så se. Det ville ikke være dårligt for kampen, hvis han kunne bryde nu. Rokys. Så bliver det svært.
spillede. 15 år. Tre gange, så koster det omgang. Få speedet op derovre, Rokys. Lidt mere fart i fødderne. Kommer jeg bedre i position til de her bolde. Se det her. Så er der glas. Det kan næsten ikke lade sig gøre. Han bliver altså nødt til at komme ind i banen. Han løber 4-5 meter bag baglinjen. Det gør det altså svært at lave passerslag.
tvivl om, at Bocuse har fået meget bedre fat i grundspillet nu. Kommer han altså ind og tager initiativ, og det gør jo, at Buxmøller ikke kan komme frem til nettet og være offensiv, som han gerne vil. Den så langt ud, den der nede på baglinjen. Først det, han går og kigger lidt efter det forhånd, der kommer her fra Buxmøller. Det kan jeg ikke se. Det kan lide dommeren heller ikke. Nej. Igen til at passe på. Bocuse. Buxmøller.
Og det er stærkt. På et tidspunkt, hvor man ved, at nu skal der altså holde serv, for man har et afgørende forspring, så går han ud og smider 44 serv ind i feltet. Og ingen af dem kan han gøre noget som helst ved. Kys. Server for at blive kampen. Bade med 3-5. Konkurrence, der er i forbindelse med
Copenhagen Open. Det er således, at hver tirsdag i forbindelse med turneringen, der er en modelkonkurrence, der kårer spillerne altså ansigtet, årets ansigt i Copenhagen Open. Det er jo hende her. Modtage en check på 28.730.000 dollars. Første gang han er med, det er altså nummer 2. Havde inden den her kamp vundet 4 opgør i Copenhagen Open, men femte gang gik det altså galt mod Buxmüller. Tilbage igen næste år. Vi er i hvert fald også tilbage næste år
Vi siger tak her fra nu fra Domænge Åben, Morten Ankerdal og